Simon Dr. Hansen, hvad synes du om den finansielle situation? Høj! Høj! Ej, men Mester Simon, kan vi venligst få din position på Dr. Mangalam? Det her, det er noget, vi synes nogen. Der er andet. Hej! Og vi siger tak. Det var Radio Modgang for i dag. Hvis der er nogen, der har nogle henvendelser, så kan Jeg har de en henvendelse. Ja, velkommen Jeg til. synes, at det er rigtig spændende, Hvad- det Radio hvad- Modgang, de er kørende for sig her for tiden. Det, der er med Radio Modgang, det er, at jeg tænker, Radio Modgang, hvornår kommer modgangen? Og derfor vil jeg gerne spørge jer et spørgsmål omkring, hvad I har tænkt jer at gøre med alle de tyrkere, der vader ind i landet her anno 1983. Der kommer ikke andet end tyrkere ind i landet, og hvornår jeg tænker at gøre noget ved det. Og det er mit spørgsmål til Radio Modgang. Tak for i aften. Kan vi få regeringsgrundlag? Jeg er fra regering, og jeg elsker peanuts. Tommy Dr. Wen, kan vi lige få 2 kommentarer? Hurtigt, og så 3 kommentarer langsomt. Okay. Nej. En anden dag. En anden dag.